Hej Mette! I dag der skal vi snakke om sinusrelation. Og jeg har her en vilkårlig trekant. Og jeg får oplyst, at vinkel A er lige med 75,1 grad. Og vinkel B er lige med 57,5 grader. Og så får jeg også oplyst, at side B er lige med 12,5 grader. Yes. Og jeg ved, at den formel, jeg skal bruge, hedder A divideret med sin til A er lige med B divideret med sin til B er lige med C divideret med sin til C. Og jeg ved også, at for at kunne finde, nu siger vi, at vi skal finde den her, som er side A. Og for at skulle finde den, så skal jeg bruge snit her, og jeg skal kende 3 af de her ting. Det vil altså sige, at jeg ved, at jeg kender den her, fordi at jeg kender vinkel A. Og jeg ved, at jeg kender vinkel B, for den har vi der. Og jeg kender side B. Så den her ved jeg, at jeg godt kan bruge, hvis jeg skal finde A. Så nu sætter jeg altså mine oplysninger ind. Og her skriver jeg A, fordi det er den, vi skal finde, og den ved vi ikke, hvad er. Så skriver jeg sin til 75,1. Og så skriver jeg lige med. Og jeg ved, B er 12,5. Og det dividerer jeg med sin til 57,5. Og her, det gør jeg altså for at finde A. Og nu fordi jeg skal finde A, så isolerer jeg A. Og det gør jeg ved at gange med det her, fordi at vi skal have A til at stå ligeligt. Så min formel kommer altså til at være A er lige med 12,5 divideret med sin til 57,5 gange med sin til 75,1. Og når jeg så regner det ud, bliver det til 14,32. Det vil altså sige, at A er lige med 14,32. Fedt. Så nu kan vi altså skrive den oplysning ind.